punkt 2. Nej, 3, som er projekt akut hjælp til sårbare borgere, også kaldet Sociolancen. Præhospitalet har i samarbejde med Trygfonden igangsat et 2-årigt projekt med akut hjælp til sårbare borgere. Og det projekt er gået under navnet Sociolancen. Og der er nu gennemført en midtvejsevaluering, der blandt andet viser, at projektet ikke har opnået den forventede effekt i forhold til at nedbringe antallet af 112-opkald, som handler om sociale problemstillinger. Og i forbindelse med, at forretningsudvalget behandlede sagen, der var vi optaget af, at der stadig er behov for målrette initiativer i forhold til den her gruppe af sårbare og udsatte mennesker i vores samfund. Vi er også enige om, at det er helt vigtigt, at det er helt afgørende for, at det lykkes, at vi har et samarbejde med kommunerne, at de også føler ejerskab til det her. Og det er selvfølgelig vigtigt, at vi med de relevante parter herunder kommunerne drøfter både den læring, der er fra det her projekt, og hvordan vi sikrer, at sårbare borgere, der ringer 112, også kan hjælpes videre på den rigtige måde. Og forretningsudvalget har derfor tilføjet en indstilling om netop den del. Jeg kan også lige nævne, at det samme tema om behov for en opfølgende dialog, det er også fyldt meget i forbindelse med både hospitalsudvalgets og psykiatri- og socialudvalgets drøftelser og sen. Samlet set har forretningsudvalget derfor indstillet til regionsrådet, at projekt akut hjælp til sårbare borgere, det vi kalder Sociolancen indtil videre, ikke videreføres, når projektperioden udløber den 31. december 2019, og at regionsrådet ønsker at arbejde videre i forhold til at etablere en indsats til sårbare og udsatte borgere i ligeværdigt samarbejde med kommunerne. Jeg skal nævne, at Marianne Karlsmose og Mikkel Rasmussen stemte imod, mens Rasmus Fode tog forbehold for indstilling i forretningsudvalget. Mikkel Rasmussen. Jo, tak. Ja, vi har jo diskuteret det her i udvalgene, og også i stor stil i forretningsudvalget. Jeg har nogle kommentarer til det. Altså, for det første så indgår Sociolancen jo som en del af sundhedsberedskabet, som i forvejen er godkendt i regionsrådet. Og for det andet, så vil man bare afslutte projektet uden at sætte noget i stedet for, i forhold til vores udsatte borgere. Efter jeg har kontaktet Københavns Kommune samt Psykiatri- og Socialudvalget i Region Hovedstaden, fordi de der har videreført deres Sociolance-projekt, så er det jo klart, at Sociolancen i Region Midtjylland ikke fungerer på samme måde, og er udfordret at skulle fungere i 19 forskellige kommuner. Og desuden så var præmisserne for projektet også forfejlet fra start ved at kun at udgå fra præhospitalet og med formålet at nedbringe antallet af 112 opkald, der havde med sociale forhold at gøre. Ved en ret lille investering fra regionens side og også fra kommunernes side, så kan man altså godt videreføre projektet i en ændret form og også tage belære. Vi snakker så meget om vidensdeling, og tage belære, hvad vi har gjort i Region Hovedstaden og i København. Og eventuelt vælge nogle få kommuner ud til et forbedret Sociolance-projekt og dele ejerskabet mellem Region Midtjylland og de udvalgte kommuner. Til forretningsudvalget, der vælger et flertal at nedlægge Sociolancen efter de her lange drøftelser, vi har haft, og som du også påpeger med formuleringen, at regionsrådet ønsker at arbejde videre i forhold til at etablere en indsats for sårbare og udsatte borgere i ligeværdigt samarbejde med kommunerne. Jeg synes stadigvæk, at formuleringen det er en lidt for vag og bred formulering for min smag. Fordi hvem har lige, hvor ligger ansvaret nu? Hvem arbejder konkret videre med det, og hvornår? Er jo spørgsmålet, der kommer lige i kølvandet af en sådan formulering. Så der burde være mere konkret initiativ til et samarbejde med bestemte kommuner med henblik på at forbedre projektet og samkøre det med de få eksisterende indsatser, der i forvejen er at finde i kommunerne for de socialt udsatte borgere, og koble på et mere opsøgende arbejde. Der findes jo gadeteam, socialsygeplejersker og andre tilbud, men det findes kun i miniskala og hister her i det kommunale system. Og der er ingen tvivl om, at behovet for støtte og hjælp er der. Og det burde endvidere også, som jeg sagde tidligere, være en deadline for, at vi ved en eventuel videreførelse af Sociolancen i en forbedret form med kommunalt samarbejde og ejerskab, så vi ikke ender med, at vi her sidst på år står og har et forringet tilbud til vores udsatte borgere. Sociolanceprojektet i Region Midtjylland har jo egentlig bare vist de massive mangler på ordentlig hjælp, sociale tilbud og støtte, der er i kommunerne. Og den sociale ulighed, som også giver ulighed i sundhed, det er jo virkelig de lavt hængende frugter og kræver ret små investeringer både i region og kommuner for at få mennesker på ret køl igen. Så skal vi ikke gøre det bedre? Vi ved jo, at bare i Aarhus, der er der i forhånden lige så mange eller flere hjemløse unge med misbrug eller psykiatriske diagnoser, end der er i København. Og de får altså ikke den hjælp, de burde for at kunne komme videre i livet.
Så er der et andet problemstilling med det, det er, at nu har jeg været i kontakt med både nogle af dem, der har haft med Susie Langsen at gøre, professionelle borgere osv., og mange siger også, at de har hørt noget om Susie Langsen initialt, så hørte de ikke mere om det. Så der er også noget med en kommunikationsbrist i forhold til, at både professionelle og borgere ved, at den findes og hvilke funktioner den har. Så det er ligesom om, at vi nedlægger noget, før det måske ordentligt er blevet implementeret. Vi så jo, altså i forhold til den der midtvejsevaluering, som siger, at det ikke var en succes med Susie Langsen, så står det jo, at opkaldene de faldt under kontakt med brobyggere, men steg efterfølgende. Og sådan går det jo altså, når der ikke er tilbud til at tage over, og man så i desperation har fået en indgang til hjælp eller samtale i det mindste. Og desuden så man jo også, desuden at antallet af ambulancekørsler, det er faktisk faldt i forhold til de sociale udsatte borgere. Så i kølvandet af den her lille tale her, så er vi jo kommet med et ændringsforslag fra psykiatrilisten og Kristendemokraterne og Alternativet, som vi gerne vil lige have på skærmen. Og det skal jeg læse op? Eller vil... Jamen, det kan jeg da godt. Vi foreslår, at projekt akut hjælp til sårbare borgere, Susie Langsen, videreføres i en ændret form, når projektperioden udløber den 31. december 2019. Og at Region Midtjylland i indeværende år tager kontakt til de to kommuner, der havde størst brug af Susie Langsen i sin nuværende form. Og det er så Randers og Aarhus, der primært var. Det kan diskuteres, om også skal have en anden kommune. Men med henblik på et møde om et samarbejde med allerede igangværende sociale tilbud i de to kommuner og præhospitalet, og med henblik på en fælles ejerskab, lige det, man har haft succes med i Region Hovedstaden og Københavns Kommune. Tak. Jakob Isø Klærke. Ja, tak. Jeg kan fra starten af sige, at vi fra SF's side støtter den indstilling, vi havde fra forretningsudvalgets side. Jeg synes, der er to dele i den her sag. Den første er jo det projekt Susie Langsen, som har kørt ind til nu. Når vi kigger på evalueringen, kigger på de erfaringer, der er, er det så noget, som har fungeret optimalt? Har man fået det ud af det, man søgte fra start? Og var det så også det, som i virkeligheden burde have været formålet? Som Mikkel Rasmussen var inde på, så har der været fokus på opkaldene til 112. Og det er måske ikke det væsentlige at kigge på i forhold til den her gruppe borgere, for at se på, om de får den hjælp, der er nødvendig. Når vi kigger på evalueringen af projekt Susie Langsen, det midtjyske projekt, vel at mærke, så mener vi ikke, at det har fungeret optimalt. Og der kan man se flere grunde til det. Jeg tror, det væsentlige er, at kommunerne ikke har været en ligeværdig part i det, en stærk part i det, og det har betydet, at de medarbejdere, vi har haft, har haft hænderne lidt låst på ryggen, fordi de i virkeligheden ikke har haft hverken mulighederne eller de reelle kompetencer til at hjælpe borgerne reelt videre med deres problemer. De har mere haft mulighed for at lede hen i andre dele af enten det regionale eller kommunale, særligt det kommunale system. Så tænker jeg egentlig også, at når vi kigger på udsatte, sårbare borgere, hvor er det så, de har brug for hjælpen? Er det præhospitalet 112, hvor det primært er, hvis man er ude for en ulykke eller akut syg, eller er det andre steder i vores velfærdssamfund? Og jeg tænker egentlig, at jeg tror, lige før Mikkel Rasmussen nævnte sætningen, at det var en indgang i desperation, som citerede nogenlunde. Og jeg tror egentlig, det er en formulering, man kan tænke, at de her borgere, de har været haft mange andre kontakter og måske ikke følt sig hørt eller følt sig hjulpet. Og så i sidste ende, så har vi 112, hvor der altid vil sidde en og tage telefonen og prøve at hjælpe en så godt som muligt videre. Så den første del, skal vi videreføre det projekt Susie Langsen, som har været til nu? Det tænker vi ikke, fordi det ikke har fungeret. Den anden del, det er så, og der er vi rigtig glade for, at der er enighed om, at vi skal gøre noget i stedet for, vi skal sætte noget i stedet for. Vi synes, det vigtige og det væsentlige, særligt når man kigger på de problemer, der har været i det nuværende projekt, det er, at vi har kommunerne med fra start, at de er en ligeværdig partner i det, at de er engageret, og de bliver forpligtet i forhold til et nyt projekt. Og så kan man diskutere, hvordan man skal starte ud. Er det Aarhus Randers Kommune, som de kommuner, som
vi ved har en stor gruppe borgere med brug for hjælp. Er det Ringkøbing Skjern Kommune, som kunne se en interesse i at være med til at udvikle nogen? Er det alle kommuner, vi kan lave en samlet aftale med? Det kommer an på mulighederne, og der synes jeg, vi skal være åbne. Jeg synes også, vi skal være åbne for, at kommunerne er med til at definere, hvad er det, der skal til. Og at vi ikke siger, at det er præhospitalet, som er dem, der skal være ledende i det her, men at de mere skal agere som en indgang og kunne lede folk videre til et tilbud, som reelt kan hjælpe med de sociale problemer, de her borgere har. Og den sidste ting, jeg synes, vi også skal prøve at se på, det er, om vi ikke kan udvide opgaverne, sådan at vi også får en mere udgående funktion i forhold til at opsøge udsatte og sårbare borgere, som nu i øjeblikket ikke får den hjælp fra sundhedsvæsenet, som de har behov for, fordi vi ikke er tilgængelige i de rigtige steder. Tak. Hanne Rod. Tak. Ja. Man siger, socialance er åbenbart et ord, man rigtig godt kan lide. Det er sådan en rigtig buzzword. Det er sådan noget, det lyder godt. Det er noget fantastisk. Det er noget med social. Så tager man ambulance. Det må være en hurtig udrykning til dem, der har sociale problemer. Problemet var, det var det i København. Men det var det altså ikke herovre. Det var en helt anden gruppe, man egentlig tænkte på. En gruppe, som virkelig også, skal vi sige, gav problemer på 112, på alarmcentralen. Men det var bare ikke den samme gruppe mennesker, man kom til at henvende sig til. Den her gruppe, som ringer ind, det kan man også se i evalueringen, hvis man læser den, det var meget ofte folk, der havde alkoholmisbrug. Dem kender de så udmærket ude i kommunerne, skulle jeg hilse at sige, fra en, der har prøvet at arbejde derude, lige præcis med os med den gruppe. Faktisk er de nogle af dem, man bruger rigtig, rigtig meget tid på ude i kommunerne. De er nemlig rigtig, rigtig gode til at, skal vi sige, forsøge at skabe nye relationer. Det er jo også det, de har forsøgt at gøre inde på alarmcentralen. Problemet er selvfølgelig, hvis man blokerer for, andre kan komme igennem, som netop som formand nævnte før, havde et behov for hurtigt at komme ind med sygdom eller lignende. Det vil sige, at vi startede egentlig skævt. Hele projektet startede skævt. Og så kan man sige, skal man så forsøge at rette op på det ud fra det devisen, så er en ting med sådan, vi afkrar dem. Det kunne man selvfølgelig godt, hvis der var et behov. Problemet er bare, at der skal to til tango. Hvis ikke kommunerne er med på den dans, så kan vi da godt byde nok så meget op og orkestrere musikken. Det kommer der altså ikke så meget ud af, i hvert fald ikke, hvis det var en tango, man havde forestillet sig. Kommunerne er i gang med deres egne projekter lige i øjeblikket, hvis man hører dem rundt eller læser lidt om det, eller snakker med sine byrådskollegaer, jamen så har de sat gang i nogle projekter, de virkelig gerne vil se resultatet af. De har ikke alt for mange penge til over, så begynder at sprede fokus og penge på flere ting. Det har de altså ikke lyst til. Og så er spørgsmålet, skal vi så virkelig i gang med at sige, at det vil vi altså prøve at investere på, hvis vi ved allerede fra start, at det nok ikke lige er deres fokus længere nu. I Randers har de besluttet, at de vil satse på væresteder. I Aarhus har man lige lavet to forskellige slags udgående teams, et socialt og et med sundhed. Og så kan man også kigge ned i punkt 8. Der er jo faktisk allerede gang i noget af det, der vil gå lige præcis ind på de her områder. Hvis vi kigger ned i punkt 8, som også er til sårbare, to socialsygeplejersker med opsøgende arbejde i forhold til så folk med alkoholmisbrug. Så vi er jo sådan set rimelig godt i gang, kan man sige. Hvis det skulle være, så vil jeg sige, så synes jeg, at vi skal den her gang, i stedet for som sidst, hvor den nærmest kom vælten ind over hals og hovedet ind over hegnet, så vil jeg sige, så vil jeg egentlig gerne have, at vi den her gang går ind i fordøren og møder kommunerne i det rum, vi har sammen med dem til at udvikle noget nyt, nemlig sundhedskoordinationsudvalget. Det bør simpelthen tages op der og snakke med kommunerne om, hvad er det, vi mangler, hvad er det ikke, vi mangler. Mangler der forsorgshjemspladser? Det tror jeg altså ikke. Jeg har været at kigge i tallene, der er det blevet lavet en hel del nye pladser. Men det kunne være, der manglede nogle specialinstitutioner, som vi havde brug for, og det var noget, vi kunne udvikle sammen med kommunerne. Så lad os tage den forvejen ind ad døren og så sige, det kan godt være, at vi skal have en socialance igen, men giv den tid til at blive modnet det sted, hvor den kan og skal gøre det, nemlig sundhedskoordinationsudvalget, og lad os så vedtage indstillingen, som Radikale Venstre naturligvis også støtter. Carsten Kissmeyer. Ja, men Venstre støtter den indstilling, vi havde i forretningsudvalget. Og Venstre er så også den opfattelse, at den diskussion, vi har her, den sådan set hører hjemme i psykiatriudvalget. Og det, jeg synes, der er lidt problematisk ved, at vi både bruger tid på at diskutere nogle detaljer, som selvfølgelig er vigtige. Jeg anerkender fuldt ud, at det her det er vigtigt. Men vi er simpelthen nødt til at overveje, hvordan er det, vi arbejder. Og vi har lavet et system nu, hvor udvalgene har indstillingsret i forhold til regionsudvalget.
Og der bliver vi bare nødt til at sige, at vi kan ikke lave detaljeret sagsbehandling af en rimelig kvalitet i regionsrådet, ej heller i forretningsudvalget, på fagområder, der hører hjemme i et fagudvalg. Så derfor så må jeg sige, at vi støtter den indstilling, der kom fra forretningsudvalget, og den indstilling, det er jo, at det går tilbage, og så må man komme med et nyt forslag. Og der vil jeg da gå ud fra, at man har talt med kommuner og så videre. Jeg synes, at Hanne Rods indlæg faktisk var meget, meget fornuftigt. Henrik Gottlieb Hansen. Jamen, tak for det. Fra den socialdemokratiske gruppe, der vil vi også gerne støtte den indstilling, som ligger fra forretningsudvalget. Og vi er enige i det synspunkt, som også bliver fremført af Carsten Kiesmeier i forhold til, hvor er det sagerne, de skal behandles henne. Det er faktisk det, vi har øvet os rigtig meget i den her periode, at sige, at der er noget mere af behandlingen, som skal foregå i udvalgene. Når vi så kigger på det her projekt, så var det jo et projekt, som også blev politisk behandlet på et tidspunkt. Og der er det jo rigtigt, der kom der jo nogle penge udefra, og vi var lidt hurtige til at få det i gang. Og der har vi måske heller ikke helt fået taget alle i omkring de her ting. For det er jo klart, at der er et behov. Når vi så går ind og ser på det, så er vi fuldstændig enige i, at skal man have en drøftelse af det her, så skal man altså ud og drøfte det med kommunerne. Fordi det nytter ikke noget, at vi tager en eller anden beslutning, og så kommer ud til kommunerne og siger, nu synes vi, det skal være sådan. Hvis ikke man får en ligeværdig dialog med kommunerne, så lykkes det ikke. Det viser sig også, alle de andre gode tiltag, vi har lavet med Psykiatriens Hus, jamen det er lavet i et ligeværdigt samarbejde med kommunerne, og også med forskellige løsninger. Så derfor så er det rigtige sted, de er sendt tilbage til Sundhedskoordinationsudvalget. Altså jeg synes faktisk, det der ændringsforslag, jeg kan overhovedet ikke se, det er visionært. Og så gå ud og udpege, hvem man også synes, der gør det dårligst. Altså det synes jeg ikke er et godt oplæg til et samarbejde. Så er det Marianne Karlsmose. Ja, lige i forhold til procedurer først, så vil jeg sige, at siden vi havde udvalgsmøde i Psykiatriudvalget, er der jo kommet nogle svar, nogle nye oplysninger. Jeg forsøgte så at foreslå, at vi direkte sendte den tilbage i Psykiatriudvalget selv for at træffe beslutning om projektet i dag, men det blev nedstemt, så derfor er vi selvfølgelig nødt til som partier at begrunde, hvorfor vi stemmer, som vi gør, også fordi dels ikke alle partier sidder i Psykiatriudvalget, og to, her står vi direkte ansigt til ansigt med borgerne, de mange, der måtte følge med, eller ser det efterfølgende. Så jeg synes, at vi også skal tage det ansvar på os at have en demokratisk debat, mens borgerne kan følge med i, hvad det er, vi laver. Men altså i forhold til 112-opkald, så har vi en problemstilling, at der er mennesker, der ringer ind med 112, som er psykisk syge, og som ambulancerne ikke hjælper. Og der må jeg påpege, at i midtvejsevalueringen står der jo også, at sociolancen har været med til at aflaste ambulancerne. Og der er en problemstilling her, som vi ikke uden videre kan lægge over i det arbejde, der foregår i kommunerne, eftersom præhospitalet jo har et særligt ansvar her. Jeg vil gerne have lov at sige, det er jo et nødråb selvfølgelig. Vi ønsker alle sammen, at de mennesker bliver hjulpet på anden vis. Jeg må bare konstatere, at de tilbud, der er i dag, ikke slår til. Og som jeg ser det her, som er indstillingen fra et flertal i forretningsudvalget, ja, så er det ikke nok til at betrygge mig i, at dem, der ringer 112 fremad med psykiske lidelser, at de vil blive taget hånd om i tilstrækkelig grad. Jeg var rigtig begejstret for det projekt, der var i København, og vi blev præsenteret for det på vores første psykiatriudvalgsmøde overhovedet i den her periode. Hvor skulle jeg vide fra, at der var noget, jeg særligt skulle holde øje med, fordi tilblivelsen var blevet mærkelig? Det anede jeg jo ikke. Det næste, jeg hører, det er Anders Kynav, der i P4 Østjylland, tror jeg det var, udtaler, at det her ikke skal videreføres. Det var i august i år. Det er ikke, hvad jeg forstår ved en midtvejsevaluering. Og det heller ikke, må jeg desværre sige, det jeg forstår ved at lade udvalgene behandle det. For der er rigtig mange, der har opfattet det som, og det ved jeg godt, det ikke var ment fra formandens side, sådan, men der er mange, der opfattet det som, at beslutningen allerede var vedtaget der. Jeg synes, vi som regionsråd i dag klart skal markere, at vi står ved den grundige behandling, vi gav sundhedsberedskabsplanen i 2018, hvor sociolancen indgår som en del af vores beredskab. Jeg synes, vi som regionsråd i dag skal sige, at vi ønsker det her projekt videreført, men at det skal være en forbedret udgave, og vi anerkender, at det ikke er realistisk at få 19 kommuner til at samarbejde med præhospitalet, sådan det er.
Derfor har vi valgt i vores ændringsforslag at skrive 2 kommuner på, så vi starter et sted. Jeg synes, vi skal forpligte os som regionsråd på, at vi vil have et tilbud til dem, der ringer 112 med psykiske lidelser. Og det ser jeg desværre ikke i den her indstilling, som jeg må sige har nogle gode hensigter, men som er meget vage i formuleringerne. Jeg kan ikke se, hvornår der sker noget. Og når koordinationsudvalget, sundhedskoordinationsudvalget, ikke har overhovedet beskæftiget sig med det, inden den her indstilling kommer, så vil jeg gerne som regionsråd, at vi forpligter lidt tydeligere på, at der skal ske noget. Så jeg støtter selvfølgelig det ændringsforslag, jeg selv har været med til at stille, og håber, I vil lytte med åbne øjne til debatten i dag. Det er vores ansvar som regionsrådsmedlemmer. Ja. Jeg skal bare lige for en god ordens skyld korrigere. Man kan læse TV2 Østjylland den artikel, der er lavet på baggrund af det interview, at jeg tydeligt faktisk forklarer, hvordan udvalgsbehandlingen skal være i både udvalg og forretningsudvalg og regionsråd. Jeg gør også opmærksom på, at det administrationsforslag. Man kan gå ind og læse det i presseklip. Det er den, der er gengivet stort set alle steder. Så det er helt klart, at jeg har ikke sagt noget omkring, at der er nogen beslutninger, jeg tror, for det går ikke på at sige. Og det kan være, at der så er en radio, der har klippet i et citat. Det er muligt. Det ved jeg ikke. Else Kaiser. Jeg tror, alle her i regionssalen lige er optaget af, hvordan vi kan blive bedre til at understøtte sårbare og socialt udsatte. Det handler jo om værdighed, og i sidste instans handler det jo også ud fra om økonomi og en sundhedsøkonomisk tilgang. Her i juni måned, der udkom der igen en rapport for Rådet for Socialt Udsatte Borgere, og endnu en gang opridser den her rapport en stigende fattigdom nationalt og internationalt. Vi ved, og det har vi jo kunne følge, at i kølvandet på en stigende fattigdom, ja, der følger en stigende utryghed, og hvor borgerne forsværes for, eller nogle borgere forsværes for ved at mestre deres egen situation. En gruppe, som går under en fælles betegnelse socialt udsatte og sårbare grupper. Og borgere, som indimellem rammes af misbrug, fysiske, psykiske og sociale utryghed. Skal vi dæmme op for den her udvikling, og det mener jeg, vi skal, og det tror jeg ikke kun de tre partier mener, vi skal, det tror jeg, vi er enige om her i regionen, ja, så kræver det en mere helhedsorienteret indsats på tværs af kommunerne, region og praktiserende læger, hvor man samles om en fælles indsats i forhold til en fælles social og sundhedsfaglig indsats, i forhold til at blive bedre til at mestre og rumme den gruppe af borgere. Vi oplever initiativet med socialsygeplejersker på hospital, det har bidraget til, at vi er bedre til at rumme dem. Vi ved, opsøgende sygeplejersker i gadebilledet, de også er gode til at rumme. Så det er altså noget fælles læring, vi skal have gjort her. At vi faktisk møder borgeren i en fremskudt tværfaglig og tværseksuel indsats. Og vi står her med et projekt, som i regionen i sin tid var dristig til at sætte i gang, måske uden at det var sådan en særlig godt gennemarbejdet i forhold til en gruppe sårbare borgere. Men hvor vi jo også kan læse ud af tallene, at indsatsen, når man har haft indsatsen, ja, så afføder den faktisk yderligere indsats. Behovet stiger i forhold til 112. Og det kan man så sige, jamen hvad gør vi så der? Ja, jeg tror, det er han har rodet, som nævnt, at det er et nødråb, fordi de oplever, at de er blevet hørt med den 112. Men er det så den rigtige løsning? Er det en rigtig løsning i forhold til det her, at vi får et stigende opkald for 112 for at lave nogle kortsigtede løsninger? Det mener vi fra Enhedslisten faktisk ikke er rigtigt. Vi mener, at det, der skal til, det er en mere helhedsorienteret og en mere langsigtet løsningen i forhold til den gruppe af borgere. Og det er faktisk også det anbefalinger, de 10 anbefalinger fra Rådet for Socialt Udsatte, de peger på. De siger, at vi har haft lappeløsninger nok. Vi skal have en meget mere langsigtet og helhedsorienteret løsning. Og jeg tror, at den der langsigtet og mere helhedsorienteret, den skal inddrage både de kommunale regionerne og praktiserende læger. Den gruppe af borgere, vi taler om her, de er ukendt i systemet. Men det vi gør, det er ikke langsigtet nok. Det er nu og her. Og jeg tror ikke, som bliver sagt på Mikkel Rasmussen, at det er lavt hængende frugter, vi står for. Nej, det er en langsigtet, koordineret og lang indsats, der skal til i forhold til
Og det tror jeg, for ellers ender vi tilbage i en situation lignende med den, vi står. Men jeg tror faktisk, at jeg er enig med forslagsstillerne om, at det er nødvendigt, at vi følger op på det her. Nu skal vi i gang med de kommende budgetforhandlinger, og det er jo helt oplagt, at man tænker ind, og også tænker det sammen med nogle af de projekter, som vi også behandler senere i løbet af dagen. Så vi støtter denne indstilling, men er jo enige i, at der skal gøres en indsats. Og det tror jeg, vi alle sammen i regionsrådet er enige om. Lone Langballe. Ja, tak. Jamen, Dansk Folkeparti, vi støtter også det forslag, som ligger fra forretningsudvalget. Men det gør jo ikke, at vi ikke også støtter intentionerne i forslaget, der er stillet, for det var sådan set det, vi har drøftet alle steder, og som jeg også hører, at 41 medlemmer i det her regionsråd bakker op om. Så hvorfor det ikke skulle blive til noget, det kan jeg ikke rigtig se. Vi er jo trods alt nogen, der gerne vil vores sårbare og udsatte borgere det godt. Og ikke som det altid sker, eller ikke altid sker, men som det desværre ofte sker, at det ikke går dem så godt. Og hvordan er det så, at det lige hænger sammen? Jamen, der kan vi jo godt ty til Enhedslisten og deres forklaringer på socialt derud, men det kunne jo være så mange andre ting. Men man kunne jo også sige, vi skal jo ikke bindes op på, hvordan lige her nu. Det er jo det, vi skal lægge ud, og det har der også blevet sagt gode ting om. Men jeg er helt enig i, at det skal, eller det er vi, helt enig i, at i Sundhedskoordinationsudvalget, det er der, vi har de rette parter. Vi har det også i Nær Sundhed, og vi har det også i Psykiatri- og Socialudvalget. Gode muligheder for at fremstille, sætte nogle forslag til, hvad vi vil byde ind med her fra regionsrådet af. Og det synes jeg, det har, i høj grad, vi skal gøre. Men selve udformningen, det er vigtigt, at det er på lige basis med, eller hvad skal man sige, på lige fod med kommunerne, fordi det er det, der tit går galt. Det er jo den der det samarbejde, der skal køre. Så vil jeg også sige igen, der er flere, der har sagt det, men rigtig mange kommuner har jo allerede nu et akut tilbud, og det var måske også det, vi så bare må sætte i stedet for, at de får vores akutberedskab, de får 19 numre, de kan ringe rundt til, sådan at de har det liggende, og så må vi jo hurtigst muligt udarbejde noget i stedet, der kan afvikle, eller som kan afvikle sociolancen, men sætte noget, den her sociolance, men sætte noget i, i stedet, der i høj grad kan erstatte det, der ikke fungerer nu, men som bliver meget bedre i fremtiden. Det er i hvert fald vores håb. Så hermed, vi støtter den indstilling, der ligger. Så er det Rasmus Foged. Jamen, jeg vil da gerne anerkende, at som også flere har sagt, at alle 41 medlemmer af regionsrådet gerne vil den her gruppe borgere noget godt og hjælpe mest muligt. Det, der så skiller i hvert fald mig fra tilsyneladende flertal i regionsrådet, det er, hvordan vi gør, når vi står med et projekt, som ikke fungerer optimalt. Skal vi afvikle det, indtil vi har noget andet at sætte i vej i stedet for? Eller skal vi prøve at ændre det og se, om vi kan ramme bedre, og dermed ikke få en periode, hvor vi diskuterer, hvor vi så slet ikke har noget tilbud? Og det er der, jeg mener, at vores forslag, som jo ikke siger, at man skal løse tingene på en bestemt måde, men netop siger, at vi viderefører socialancen, men i en ændret form. Det er en meget åben måde at sige, at vi kan ændre den på forskellige måder. Vi vil gerne nærme os det, som helt klart har succes i København, og derfor men vi lægger det ikke fast på, at det skal ændres på en helt bestemt måde. Men vi synes, at det er fornuftigt, jeg synes i hvert fald, det er fornuftigt, at sige, at vi ikke bare lukker det, og så sætter det i politisk behandling med den varighed, som sådan noget nu engang har. Man siger, at vi kører videre og prøver at justere det til. Så kan man justere nogle ting til administrativt, som måske kan gå lidt hurtigere, end hvis det skal forbi 19 byråd og også igen. Og så kan man sige, at hvis ikke det lykkes at få fundet en bedre form i løbet af det næste halve hele år, jamen så kan det jo være, at vi står i en ny situation, som vi så må forholde os til. Men jeg synes altså, det er fornuftigt at sige, lad os nu prøve at se, om ikke vi kan ændre det, frem for bare at lukke det. Mikkel Rasmussen. Jo tak. Det bliver bare lige yderligere et par kommentarer. Altså det var som et svar til Carsten Kissmeyer i hans opråb over, hvorfor det ikke bliver udvalgt at behandle de udvalgene. Så er det jo sådan en lidt speciel situation, vi står i med den her, lige præcis den her case her. Fordi at der var manglet oplysning undervejs, som kom op undervejs efter behandlingen i udvalg, og så kom det til forretningsudvalget, hvor vi havde en diskussion omkring det. Så forløbet her er ikke sådan, som det plejer at være, kan man sige. Så derfor bliver det også taget op nu her, fordi vi står i en situation, hvor vi nedlægger noget, som måske kunne forbedres. Så har jeg i forhold til, for mig at se, er det sådan set
underordnet, hvilke kommuner vi vælger at gå ind i og snakke med. Det, jeg mangler her, det er en lidt mere konkret formulering i forhold til, hvem tager teten, inden vi nedlægger noget, at vi så har noget andet, måske noget forbedret eller anderledes, så at vi bare nedlægger noget. Han er rodet, at snakke om også, at det er i forhold til, at jamen, så kan den modnes. Vi kan ikke modnes. Vi er nødt til at tage en beslutning i dag, om vi skal videreføre, eller om vi skal nedlægge. Fordi at der er også noget med ansættelse, der skal stoppe og så videre, og der er også leasing på en bil og så videre. Så selvom, uanset hvordan vi vil arbejde videre med det, hvis man kan få et flertal for det, jamen så den beslutning skal bare tages i dag. Hvis vi vil videreføre det i en forbedret form, selve udformningen af det, kan man så arbejde på, og direktionen kan kigge på det, og man kan kigge på det i udvalgene osv., eller i sundhedskoordinationsudvalget. For mig er det også helt fint, hvordan vi kan sagtens ændre ordlyden af det, hvordan det skal gøres. Men der mangler bare noget konkret, fordi den formulering, vi laver i forretningsudvalget, den er så vag, altså, at jeg kan blive bekymret, om det kommer en syltekrukke, eller kommer en glemmebogen, eller, fordi der er ikke noget konkret, hvem er det så lige, der tager den op, og bliver det inden for indeværende år, gør vi det, inden vi nedlægger noget, eller bliver det noget, vi kommer til at politisk behandle til, vi snakker næste år og næste år igen. Jeg anerkender også, at de fleste herinde, uanset partifarve, selvfølgelig har interesse i at gøre noget for de socialt udsatte. Og derfor med den opbakning til, at folk de synes det, synes jeg også, man skal kigge på, jamen, kan vi forbedre noget? Var det så ikke en vej at gå? Og hvis man så siger, at det går ikke, eller vi kan ikke få de aftaler med kommunerne, de kommuner, vi vælger ud, eller kommunerne kommer til os, jamen, så er det også okay at sige, jamen, så har vi prøvet. Men jeg synes, det er for let at nedlægge noget, før det måske egentlig ordentligt er blevet implementeret. Og vi ender med at stå med det endnu dårligere tilbud til de mest socialt sårbare. Og jeg kan godt høre, at der er et flertal for, i forhold til de store blokke her, men vi skal kigge hinanden i øjnene her. Vi er 41 medlemmer i Regionsrådet. Vi er ikke bare partier. Vi er også nødt til at kigge på, hvordan er det egentlig, vi har med at tage sådan en beslutning om at nedlægge noget, hvor det faktisk kommer til at gå ud over nogle af de socialt udsatte. Tak. Jeg tror, det er blevet tydeligt, at alle ønsker at der skal sættes noget andet i stedet for. Og det der med, hvornår man går i gang med noget, hvem der tager til den. Jeg kan bare sige, at vi er allerede i gang. Jeg har drøftet allerede med formandskabet i KKR, på baggrund af, jeg gav dem en orientering omkring, hvad der var, der skete i forretningsudvalget. Jeg har tænkt mig at tage det op på kontaktudvalgsmødet på fredag, hvor vi har alle borgmesterne siden her. Det bliver taget op i næste uge, tror jeg det er, i DASOS, som er kredsen af kommunale repræsentanter på embedsmandsplan. Så det kører. Så der er ikke nogen tvivl omkring det. Der er ikke nogen, der bliver bekymret for, om der sker noget, hvem der tager til den. Det gør vi. Så, og det er også det, der ligger i den indstilling her, sådan som jeg læser. Bare lige for at gøre det helt klart. Jakob Isø Klærke. Det er rigtig rart at vide, og det var egentlig også den opfattelse, jeg havde. Og når man lytter til diskussionen, så synes jeg egentlig også, at formuleringen om, at Regionsrådet ønsker, at der etableres en indsats for sårbare og udsatte borgere i ligeværdigt samarbejde med kommunerne, er det, vi snakker om. Og så er diskussionen jo, apropos Carsten Kissmeier, hvordan er det, vi finder den præcis bedste form. Og det er selvfølgelig noget, vi kommer til at diskutere mere grundigt i Psykiatri- og Socialudvalget. Men det vigtige i forhold til at få et godt fundament for en fremadrettet bedre indsats, det er, at vi har diskussionen og dialogen med kommunerne, sundhedskoordinationsudvalg på administrativt niveau i den nære psykiatri, der hvor det er i forhold til psykisk sygdom, og også i den dialog med den enkelte kommune og deres fagudvalg. Så jeg er ikke bekymret for, at vi ikke sætter fod under etableringen af en ny indsats. Omvendt så tænker jeg ikke, at grundlaget for den nuværende, altså fundamentet i den nuværende indsats, er den rigtige, sådan at vi skal sige, det er det, vi fortsætter, og det kun er små justeringer, der skal til. Jeg tænker, at vi skal derhen, hvor vi siger, at nu starter vi helt forfra og tænker grundigt over i samarbejde med kommunen, hvordan laver vi en indsats, som holder og som giver en varig hjælp til de her borgere. Nicolai Bang. Jeg synes nogle gange, politik kan være sådan lidt gumbitungt. Jeg har hørt en gang, at fra en ny idé opstår i et samfund, til den bliver gennemført politisk, går der gennemsnit 17 år. Derfor synes jeg egentlig også, at det er meget fornuftigt, at vi her faktisk reagerer hurtigt. At vi kan se, at der er noget, der ikke fungerer efter hensigten, og agerer på det. Fordi det er jo ikke bare et spørgsmål om, og det er rigtigt, vi mangler noget at sætte i stedet for. Men hvis vi fortsætter noget, som stort set ikke virker, så bruger vi nogle midler på noget, som senere kan bruges på noget bedre. Noget, der vil virke. Derfor vil jeg sådan set godt rose, at vi faktisk agerer på det her. I stedet for bare at fortsætte, når vi nu kan se en midtvejs
evaluering, som er så ringe. Jeg tror, alle herinde, det er blevet sagt, er enige om, at der skal gøres noget, og det her er en gruppe, der virkelig har brug for hjælp. Og så er det rigtigt, at den formulering, der er kommet fra forretningsudvalget, er vag. Det er den sådan set, det er for mig at se helt bevidst. Fordi den erfaring, vi har draget os, er, at når man skal samarbejde med kommunerne, så skal man tale rigtig pænt til dem. For hvis vi kommer og siger, at vi vil have det sådan her, så kommer der mindelser til amterne, som kommunerne var rigtig trætte af. Derfor skal man udvise en vis form for diplomati. Og jeg synes egentlig også, at jeg kan fornemme på rummet, at vi er enige om, at der skal ske noget. Vi er også nogenlunde enige, hvor vi skal hen af. Og derfor vil jeg sådan set godt sige tak til dig, Anders Kühnau, for allerede at have ageret på det, apropos det, jeg startede med at sige. Det er dejligt at se, at ting kan rykke så hurtigt, især når det kan være så vanskeligt som et samarbejde mellem en region og en hel hav af kommuner, der ikke altid er enige om alting. Så jeg synes, vi skal se hinanden i øjnene, så synes jeg, vi skal sige, at vi laver en bred formulering, for vi ved alle sammen godt, hvor vi vil hen. Til gengæld vil jeg anbefale, at vi så alle sammen om et eller andet stykke tid, der ikke er for længe, får en orientering om, jamen, hvor vi så landede henne, hvad er det, der er muligt, og hvis der er nogle beslutninger i det, så kan vi måske allerede tidligt blive involveret i processen. Marianne Karlsmose. Ja, nu har jeg åbenbart en anden opfattelse af, hvad handle hurtigt er. For jeg synes, det er dybt problematisk, at jeg får de her tal at vide i august, som berører et 2-årigt projekt, der starter i januar 2018 og udløber i 2019 december. Ikke? Altså, hvis vi skulle nå at handle, så skulle det jo have været fremme før. Så der er simpelthen nogle ting, der ikke har været fokus på. Og det er klart, når jeg hører, at vi kan have et projekt, der starter mærkeligt ud, uden at vi på den måde så følger det, så bliver jeg da dybt bekymret. Og så mener jeg, at vi får meget, meget få midler i det her projekt, faktisk for værdifuld brobygning. Ja, der er ikke så mange mennesker, der er omfattet af det, som vi havde troet. Men vi ved også, at nogle af de her mennesker ringer mange gange, og det er et nødråb. Og selvfølgelig skal det være et ligeværdigt samarbejde med kommunerne. Jeg er faktisk meget foruroliget over, at det er tilvejebragt på alternative måder end det. Men jeg er rigtig glad for at høre, Anders Kühnau, det du siger, at du allerede har taget det op i KKR. For jeg må jo sige, når jeg ser forløbet her, så bliver jeg bare rigtig bekymret for, hvor det faldt hen. Men det ændrer ikke på, at min indstilling er, at vi skal have en sociolance, og at vi skal forsøge at få den til at fungere bedre. Og når jeg læser en mangelfuld evaluering, som jeg anser det for at være, fordi der er så meget, jeg ikke får svar på, så synes jeg, at der er noget at tage fat i og arbejde på, men jeg vil gerne give det en chance. Jeg anerkender, at der er andre, der er hårdere på kniven og tror mere på de bløde formuleringer. Det skal ikke skille os ad, men nogle gange så er de bløde formuleringer så runde, at jeg også har brug for at markere, at jeg synes, sociolancen er en rigtig god idé, som skal fortsætte. Mikkel Rasmussen. Ja, jeg skal nok gøre det kort, fordi der er sagt mange der meget omkring det her. Man kan sige, altså ved det ændringsforslag, der kommer, der siger vi jo ikke, hvordan. Vi tænker selvfølgelig også, at det skal være en helhedsorienteret indsats. Det behøver sociolancen ikke at udelukke. Det kan være en del af den helhedsorienterede indsats. Der er jo forskellige indsatser og hister her. Der er en enkelt social sygeplejerske, der er der gadeteam et sted, men der er andre steder, hvor det ikke er. Og nu har jeg jo snakket med de folk, der har arbejdet i det, og de fortæller også, at det er stor forskel i forhold til den hjælp, de kan tilbyde, afhængig af, hvilken kommune man er i. Så man kan jo sagtens se på, hvor er det så, der er det behov. Så en helhedsorienteret indsats, nu kommer der et punkt senere også på dagsordenen, og vi snakker lytter om, men det er igen nogle små ting, der popper op, hister her. Så den samtale, man kunne have med de kommuner, man som ønsker at være med i det her, kunne jo være, hvordan kan vi bringe det sammen, de indsatser, der er. Det er sådan set det også, vi lægger op til. I forhold til det, inden vi bliver besagt andet omkring det. Og så i forhold til det her med diplomati, hvordan man skal tale i forhold til kommunerne. Altså det vi siger her er jo ikke, at kommunerne det er nogen, der ikke gider at gøre det her, men vi siger sådan set, at vi forholder os til fakta. Vi har en indsats, der er sat i gang. Ja, jeg er enig med, at den er ikke optimal, den måde, det er blevet sat op på. Den viser også en tydelighed, at der er nogle steder, hvor der er et problem i forhold til de sociale udsatte, fordi der er ikke nok tilbud til det. Det er sådan set bare nogle fakta, vi forholder os til i forhold til den her sparsomme midtvejsevaluering. Og så er der også en tendens til, at man fokuserer på enkelte dele i en forvejen sparsom rapport. Antallet 112 opkald stiger.
Men i samme rapport står der også, at antallet af ambulancekørsler daler. Så der mangler lidt nuancering i forhold til, hvordan det bliver sådan, sagt, både i medierne, og også i forhold til, hvordan det bliver diskuteret herinde. Er det bare en fiasko? Socialancen i København, Region Hovedstaden, det var en succes. De fik endda en pris for den. Så man kunne jo, altså, og vi har jo hørt mange, både på begge flokke her, på fløje her, sige i mange gange i regionsrådssalen her, at vi skal videndele. Hvorfor gør vi det ikke nu? Jeg hører ingen sagt, at der ikke skal videndeles. Jeg hører et bredt flertal i regionsrådet, der ønsker at lave en indstilling, der åbner op for en dialog med kommunerne, som allerede er startet. Og det ser jeg rigtig positivt på. Så skal jeg bare lige gøre opmærksom på, at det er jo ikke som sådan et projekt, vi lukker, det er et, vi ikke viderefører. Der er heller ikke en permanent finansiering til det, så jeg skal bare lige gøre opmærksom på, at det skal vi jo så også lige forholde os til på et tidspunkt, at der skal jo så findes nogle penge til det her. Det var bare lige en venlig oplysning til regionsrådet. Henrik Fjeldgaard. Og jeg vil bare lige sige til allersidst her på vegne af Sundhedskoordinationsudvalget. Jeg har lyttet rigtig godt efter her under debatten, og jeg lover, at vi vil tage det her emne meget, meget seriøst i Sundhedskoordinationsudvalget, hvor vi har, og jeg har tidligere rost, et rigtig godt samarbejde med kommuner og praksis. Godt, der er jo lavet et ændringsforslag, som... Ja, jeg vurderer, at vi tager en afstemning om det først. Jeg kan i hvert fald forstå forslagstillerne, at det er mere vidtgående end det, der ligger. Så jeg vil forestå, at vi tager en afstemning. Hvem kan stemme for det forslag, der ligger fra indstillingen her? Yes. Jeg skal høre, hvem der stemmer imod. Godt. Og så skal jeg jo lige for en god ordens skyld høre så, om der er nogen, der stemmer imod den indstilling, der ligger fra forretningsudvalget. Det første at stemmer du imod. Okay. Det noterer vi til protokol. Tak for det.